Hej derude, og velkommen til den her aller første video med update i CSGO. Jeg ved ikke, hvad vi skal kalde den. Jeg ved det sgu ikke, det står i overskriften. Men det er i hvert fald den første video. Det er lidt sådan en testvideo, som kommer hver gang der kommer en update i det her spil her. Så, så skal I skrive ned i kommentarfeltet, om det er noget, I gider at se, hver gang der kommer en update. Og så fyr et like selvfølgelig, hvis I godt kan lide den. Men ja, lige for at komme i gang her, så er det Operation Vanguard, eller Vanguard, eller fanden der står. Jeg ved sgu ikke, hvad den skal udtales, men det er i hvert fald et eller andet Operation Vanguard. Og det er den update, der kom i nat, faktisk. Men det var altså, var det her til morgen eller sådan noget. Nej, det var her i går, tror jeg. Jeg kan fucking ikke huske det. Jo, det må være i går. Eller i nat, jeg ved det ikke. Jeg tror, det er i går. Det må være i går nat, tror jeg. Lige der midnat. Deromkring. Der kom den her update. Det er også lige meget. Der står den 11. november, det vil sige, det er 2 dage siden. Okay, så det er 2 dage siden, den her update kom. Så godt, så har vi det på plads. Men ja, der kom den her update her, hvor man kan købe adgang her. Det koster 4,69 euro, selvfølgelig lige 69. Og så kan man så købe sig adgang til de nye kasser, man kan få i drop, og som er de her kasser her. Plus man kan spille de her missioner her, som vi også skal nærmere ind på. Og så kan man så få adgang til de nye maps også, som er dem her. Nu skal vi lige se. Som er dem her. Alle dem, der har det her lille logo her. Det er de nye maps. Det der er ved det her nye update, til dem der ikke ved det, det skal vi lige snakke om her. Det er, hver gang der kommer en update. Først så var det Operation Bravo. Halløjsa. Så får man sådan en coin her, man kan sætte på. Og så klare deres missioner, eller maps, eller whatever. Man skal bare spille deres maps rigtig meget. Og så bliver det så sølv, og så bliver det så guld til sidst. Jeg har kun opnået sølv ved Phoenix, for jeg er ikke gået op i det. Altså jeg har bare købt dem, og så har jeg spillet mapsene og åbnet kasserne. Jeg har lige klaret de her missioner her, og alt det der er. Før den her sæson. Vi gør det med den her Operation Vanguard eller Vanguard. Der sætter vi den op til guld. Det skal vi nok gøre. Og det laver vi nogle videoer med på YouTube. Men ja, først kom der Operation Bravo ud. Så kom der Phoenix ud, hvor jeg faktisk bare spillede mapsene med min bror, kan jeg huske. Jeg gik ikke op i det, men jeg synes bare nogle af mapsene de var faktisk sjov nok. Ja, så kom der Operation Breakout ud. Og så kom der så den her ud i dag. Bravo, det er den helt gamle. Phoenix, det er den der, den der kasse, hvor man kan få en AVP Asimov i. Breakout, det er der, hvor vi kan få den der Butterfly Kniv. Så er der bare en, der faktisk mangler. Hvorfor skal vi se her. Den her Huntsman. Det var der måske ikke nogen coin til. Det er faktisk lidt i tvivl, det tror jeg faktisk ikke, der var. Nu er jeg lidt i tvivl. Jeg kan ikke huske, om der har været en coin til Huntsman, fordi det kan jeg ikke lige se. Det tror jeg faktisk ikke. Ellers har jeg ikke købt det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har købt det. Nu er jeg fandme i tvivl. Prøv lige at skrive det ned i kommentarfeltet, hvis der er. Men det er i hvert fald, så er der i hvert fald breakout og så videre. Og jeg plejer at købe adgang hver gang, bare for at have dem. Jeg har også den her 5-årsstjerne, og det er, hvis man har Counter-Strike på sin account i 5 år. Så får man sådan en her. Og det har jeg både på min main, som er den her account, men jeg har det også på min Smurf. Fordi der har jeg også haft Counter-Strike på den i første år, eller hvad hedder det, i 5 år. Den anden account, min Smurf, den har jeg faktisk haft i, siden jeg var 13 år. Det var min allerførste account, så den har jeg lige fået tilbage, på grund af jeg viste nogle koder og sådan noget på nogle spil. Noget CD-kode. Den her, det er sådan noget ISL halløjse, hvor man kunne bette på nogle kampe, der var i den her turnering. Og så kunne man så, hvis nu man bettede rigtigt, så kunne man så komme op i sølv og så op i guld. Jeg nåede kun den første dag, og der klarede det faktisk fint nok. Og der fik jeg så den her. Så skulle jeg så bare fortsætte, men det gjorde jeg ikke. Men så kunne det godt være, at jeg måske kunne have fået sølv eller guld. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det, men jeg har i hvert fald fået den der bronze der. Yes, men lad os lige gå ind og se på, hvad der er i den nye kasse. For det der sker, det er, at hvis du gerne vil have våben i det her spil her. Jeg kan lige tage det til alle dem, der ikke ved, hvordan man får våben. Der er rigtig mange, der spørger på min stream. Hvordan er det, man får nøgler og sådan noget der? Du kan spille det normalt Counter-Strike, og så kan du være heldig at få droppet sådan et våben her med skin. Så kan du så højklik, og så tryk Use with trade-up contract, og så kan du så sætte dem sammen. Og når du så har nok til at sætte sammen, så kan du skal vi prøve at se her. Det kan man ikke se. Nej, så åbner den der. Jeg har ikke nok til at sætte sammen med nogen som helst rank, tror jeg ikke. Men den her, der er heller ikke. Jeg har ikke med nogen, desværre. Men ellers kan jeg lige vise det. Men i hvert fald, så så kan man sætte våbnet sammen, og så går det en tand op i farve. Det er delt op i sådan nogle farver her, hvor at skal vi se. Den her farve, det er den dårligste, tror jeg, der er.
som grå. Og så kan du så få den op i lidt mere blå, lyseblå. Og så få den op i den normale blå. Og den normale blå, det er den, der også skal droppe i kasser. Altså den her farve. Og så er der så lilla, pink, skrædstræk lyserød og rød. Og så rare special item, det er så... Det kan vi lige se, det er så kniven. Det kan vi lige gå ind og vise. Det er... Den er også rød. Men det er rare special item. Og så den aller sidste farve, det er så dem her. Som er gul. Skrædstræk sandfarvet. Og det er, hvis den ikke... Hvis man ikke kan få den mere. Altså den her, det er et special item. Det her, der kan man overhovedet ikke få på andre måder, end at købe den over markedet for rigtig mange penge. Så derfor så er det et rare item. Ekstra rare faktisk. For den her, der kan man stadigvæk åbne i kasse jo. Men det er også bare sjældent, man åbner dem. Så det er delt op i farver, som jeg også kan se her. Røde, og så går det ned i farve, og så går det helt ned i farve. Og så går det ned til kasserne, som ikke er noget farve. Yes. Og det du så kan få i den nye, når jeg forresten, hvordan du får nøgler til kassen, lad os sige, at du spiller nogle kampe. Du skal bare ind og spille nogle kampe, det er lige meget hvor, om det er på public show, eller om det er race eller competitive, så kan du få droppet de her våben her, eller du kan få droppet kasserne. Hvis du spiller det nye her, så får du droppet de nye kasser, hvis du har købt adgang her, og går ind og spiller, så får du droppet de her nye kasser. Og det du så kan gøre, det er, at du kan købe en nøgle, og den koster 2 euro. Og det går du hver gang. Du kan ikke få nøgler på andre måder end at købe dem. Så du skal af med 2 euro hver gang du skal åbne en kasse. Eller du kan sælge et item og så købe nøglen på den måde. Altså, men du skal ud af din egen pengepung for at gøre det. Det er derfor jeg heller ikke gør det så tit, og vi ikke bare kan gøre det på stream hele tiden, også streamer. Fordi det koster altså 2 euro hver gang man skal åbne en kasse bare. Jeg skal nok gøre det her den 16. Hver gang jeg får payout, så vil jeg gerne åbne nogle kasser, fordi jeg synes også vi skal gøre lidt sjov ud af det. Det er jo sjovt at se en sidde åben 10 kasser eller whatever. Så her den 18. Hvis der er de her, det ikke bliver sat op. Det jeg har gjort, det er, at jeg er gået ind og købt 10 kasser for 0,80 euro. Fordi jeg troede, jeg vil tro, at de steg, fordi den er på 0,80. Det er ikke ret meget for en ny kasse. Men lige prøve at gå ind og kigge. Jeg tror ikke, den er steget særlig meget, eller om den overhovedet har gjort det. Nej, den er faktisk faldet ned til 0,5. Hvilket er meget mærkeligt. Det plejer faktisk at være helt op på, ikke helt op på 2 euro og 3 euro. Men nu koster det ikke en skid, kan jeg se. Whatever. Jeg tænkte bare, at jeg går ind og køber de der kasser nu. Og håber på, at de bliver sat op. Og hvis de ikke gør, så er det også fint nok, for så åbner vi dem bare den 18. november, hvor det er min fødselsdag. Og så laver vi det til en special. Så hvis jeg har ikke solgt dem her inden den 18. november, jamen så åbner vi dem alle sammen på min stream den 18. november. Så det kan jeg glæde til der. Men hvad kan man få i den nye kasse? Du kan få alle de her items her. Overfor nogle synes jeg er fede. Vi går dem lige alle sammen igennem lidt. Men jeg kan sige, at AK'en er den, jeg synes, der er okay. Og så M4S, den synes også er okay. Og det er faktisk dem. Alt det andet, det kan jeg egentlig ikke bruge rigtigt til noget. Lad os ikke gå igennem. Der er altså sådan en, man kan klikke ned her, når der kommer en ny update, så man kan se hele updaten og læse om den og så videre. Vi går også igennem missionerne, by the way, bagefter. Men som I kan se her, så er der kommet en 5-7. Den er fed nok faktisk. Den passer meget godt til mit logo med sådan noget militær, sort halløjs og så rød ting. Så den kunne jeg godt finde på at bruge og få den i statstrack og bruge den. Det er så et våben, jeg godt kunne bruge. Og den er heller ikke så sjældent igen, så det er fint nok. Men ellers er det bare sådan noget... Det ligner jo bare en afslutning, bare med lidt design. Den er meget kedelig. Den er ikke særlig fed i forhold til, hvad der er ude på workshoppen derude. Der er rigtig mange, der laver nogle rigtig, rigtig, rigtig fede glocks med alt muligt sygt design. Og så vælger de at give sådan en her ud. Det fatter jeg virkelig ikke. For den er ikke fed. Altså det ligner... jeg ved ikke det her... Hvorfor... Der er en halv design, hvor den cutter af... Og så resten grå med lidt af det her farve. Og lidt af det her farve, det er også hen over den. Altså, jeg fatter ikke det her. Det er jo ikke... Altså, det giver jo ingen mening. Design, stop! Grå. Altså, det giver ingen mening. Det er ikke sådan, det fader ud eller går ud i glokken. Det cutter bare. Altså, det ser jo fucking dumt ud. Jeg synes ikke, den er fed overhovedet. Så har vi den her M4A1S. Den kan jeg faktisk godt lide, fordi den ligner bare en standard... et standard skin. Den er bare lidt mere lysgrå med lidt design i, og så løbet her er også en hullet og sådan lidt. Det synes jeg faktisk er fedt nok. Jeg synes, der er et eller andet over den, der gør den ret cool alligevel. Den er ikke gejlet overhovedet. Det ligner jo bare en normal skin. Så hvis man kan få den i Factory New, så vil det være perfekt. Så synes jeg faktisk, at den er okay fed. Jeg har jo min Cyrix, som jeg også synes er rigtig, rigtig fed. Den er bare lidt overgejlet også. Altså jeg synes... Alt det her grafik, det behøver altså ikke være der. Det bliver intent for meget. Og det samme gælder med Asimov på AVP og M4. Og den her,
Det ligner jo et eller andet våben, der kan skyde med laser til Star Wars, altså. Det er jo helt overgejlet. Det samme gælder med AK Vulcan og sådan noget. Jeg synes, det går alt for meget mok. Den her, det kan lige gå, for det passer meget godt til mig med rød og sort. Så det, altså med logo og så videre. Så derfor synes jeg, den er cool nok til mig. Men hvis, det ikke, hvis nu jeg havde grøn farve, så havde jeg nok ikke haft den her, fordi jeg synes, det er lidt for overgejlet. Jeg kan godt lide, hvor det er meget chill, og hvor der ikke er særlig meget. Min AK her, jamen, den ligner en AK, men der er noget grafik i midten. Hvis det her havde været lidt mere utydeligt, hvis der bare havde været lidt grafik på, så havde det været okay. Men jeg synes også, den er fed. Den er rigtig fed, det er den. Men den er godt nok også, altså det er godt nok, man finder jo ikke en AK ud i ydemarken, der ser sådan ud. Det gør man ikke. Det er jo alt for overgejlet også, på en eller anden måde. Men det er stadigvæk rigtig fedt. Så rigtig fedt ud. Jeg skal prøve at gå tilbage hertil. Til våben her. Der. Og så går vi lige hen til der, hvor vi var. Det var den der. Det kan jeg godt lide, at det er så clean, og så stadigvæk bare lige med lidt design på. Så jeg kan godt finde på at gå efter den der M4 her. Den her derimod, der synes jeg, det er grimt. Altså, det er bare en fucking en ørn på en side af en gun. Altså, jeg tror ikke, den bliver mere værd end en M4 med den der gule stjerne. Altså, jeg tror, det bliver på samme niveau med den. Det bliver sådan noget, som alle kan få fat i. Den er ikke særlig fed. Den er også pissegrim. Alt for kedelig. Den er cool nok. Det er meget standard med lidt design i, så den er et eller andet sted cool nok. Men altså, den er også bare lidt kedelig på en eller anden måde. Men det passer godt til den anden M4. Så hvis du har M4'en der, som vi snakkede om før, så er det faktisk fedt nok at have den der cool nok til designet. Den her derimod, den er en rød item. Altså, den er fed. Den er fed, det er den. Den ser fed ud, men den er også bare, altså, for totalt blå, og så designet siden. Det er også bare overgejlet. Altså, kan den skyde med vand eller sådan noget? Det skulle man fandme tro. den her, den er for kedelig. Det er bare en normal shotgun, og så er der lidt design her. Og det ligner sådan en sticker, der er sat på. Altså, jeg synes bare, man kan lige skal bare tage det normale skin, og så fylde nogle stickers på den. Det vil være federe på en eller anden måde, hvis du godt kan lide sådan en grafik. Men et eller andet sted, så er den også cool nok. Altså, den er heller ikke fucking grim. Altså, den er jo ikke overgejlet eller noget. Det er jo bare standard guld chill design. Den her, der kan jeg nok godt give min, hvad hedder det? Mening om den, det er jo alt for overgejlet. Det er bare spraymalet og totalt streger og sådan noget. Så altså, den er fed nok, men altså, hvor mange laser kan den skyde med? Det skulle man, altså, det kræfter med sådan en kæmpe lasergun, mand. Der er lige et CT-logo her, det er faktisk cool nok, men ellers så, det er alt for overgejlet, mand. Den er også kedelig. Den er også overgejlet. Den er så fed nok ud, men den er godt nok også overgejlet. Den der. Det er så den fedeste, jeg synes, der er i den her pakke. Fordi det ligner en AK. Det er en helt normal AK. Håndtaget og toppen, det er lidt sandfarvet. Det er det eneste, der er forskel altså, til en normal en normal AK, der er det eneste forskel, der er det her, det er lidt sandfarvet. Og så er der noget grafik i siden. Hvor der står lead med 1337, det står for lead. Og så står der vist, jeg ved ikke, om det står, det er det, der står, men det ligner, der står rect. Eller så står der, det er WK. R-E-W eller sådan noget, jeg ved det ikke, altså. Det er heller nok ikke rigtigt. Jeg ved ikke, hvad der står. Men der står et eller andet her. Og så ligner det her logo, det ligner det terroristlogo, kan jeg se. Først så troede jeg faktisk, det var det der logo, som var russisk militær. Men det terroristlogo, kan jeg se. Så den er faktisk fucking fed, synes jeg. Jeg kunne godt finde på at sælge min AK her. For de der 100 euro, den er værd cirka, eller 90, eller hvad fanden den nu er værd. Og så købe den anden i Factory New. Den er vist minimum, ja. Så køb den anden her i Factory New. Den her. Og så bare have den, for jeg synes, den er... Den, der er en eller anden, der synes, der er fucking fed. Der er rigtig mange derude, der synes, den er fucking kedelig og grim og sådan noget. I forhold til, hvad der er. Men jeg synes, den er fed, fordi den er så... Det ligner bare en fucking AK med lidt spray på. Den er ikke totalt overgejl. Den er meget chill, synes jeg. Og det ligner sådan noget, der var lige hurtigt at male på. Det ligner ikke sådan noget, der er malet perfekt. Med en spraydose, hvor du bare har en perfekt linje og sådan noget. Det ligner sådan noget, der bare lige hurtigt tegnet på med et eller andet. Så derfor så synes jeg faktisk, at den er cool. Den går jeg nok efter i den her update. Det er nok den der AK, jeg godt kunne tænke mig at have i Factory New. Så ja. Så det her map her. De nye maps, der er kommet, de er rigtig, rigtig fede, nogle af dem. Jeg har kun, eller nej, to af dem faktisk. Jeg har prøvet to af dem, jeg har ikke prøvet de andre, så jeg skal passe på, hvad jeg siger. Men det her map, det hedder Workout, det er fucking nice. Jeg synes, det er et rigtig fedt map. Det skal vi lige ind og se på. Vi går ind og se på to maps i dag, som jeg selv hopper ind og se på de andre, for ellers bliver den her video godt nok lang. Missionerne her. Du kan åbne de her missioner, det er nogle, du får adgang til. Der får du adgang til to, så skal du så købe dem, hvis det er. Men herinde, der er jeg prøver at klare den først, bare lige for at teste, inden jeg optager videoen.
Og der er sådan et, hvor du kan trykke play mission, og det er det på begge to. Og det var der så her ved mig. Og så kan man så læse, man skal øne, bla bla bla, et eller andet shitty fuck. Og det man skulle gøre, det er, at man skulle have en kasse. Den kasse, der på billedet, den skulle drop. Og det har den så gjort inde i mit inventory, som I kan se her. Det var den her kasse her, den skulle ind. Jeg skulle ind og spille en kamp, og det, jeg trykkede bare play mission. Og så fik jeg den her droppet i nummer 2 map. Og så klarede jeg den første mission. Jeg spillede 2, inden jeg fik den. Og der står også start here. Så kan man så gå videre, om man skal gå den her vej, eller om man skal gå den her vej. Og jeg tænker lidt, det vi gør, det er, at jeg optager en masse afsnit af det her missionshalløj, og så ligger det op på YouTube. Så næste gang, jeg laver en video med CSGO, så vil det være, hvor jeg skal nakke 20 kyllinger i en deathmatch, som der står her. Get confirmed chicken kills in deathmatch operation, Vanguard eller Vanguard matches, remaining chicken kills 20. Det vil sige, at jeg skal have 20 kills med 20, jeg skal dræbe 20 kyllinger. Så det klarer vi næste gang i en episode, og så kører vi bare videre og optager alle de her episoder her, hele vejen ned. Det er nemlig det, jeg tænker, altså, I vil gerne se noget CSGO, så lad os lave det her, hvor vi laver de her missioner her, fordi det kan man godt lave en slags, ikke let's play, men en slags serie ud af. Så ja, vil I ikke gerne se det, så skriv lige ned i comments og smid like, så skal jeg nok lave de videoer der. Det samme gælder med den her, der kan du også tage den her, som hedder Weapon Specialist, og det er også bare noget, hvor du skal have en masse kills og sådan noget, og klare det op til de her stjerner her. Og det gør vi i den her sæson, der klarer vi det hele og optager det hele, hvordan vi kommer igennem det. Og hvis det bliver en mega succes, og I elsker de her videoer her, og jeg bare skal begynde at lave nogle flere af dem, jamen så køber jeg adgang til de to nye her, som er et eller andet Mac Rep eller sådan noget, som koster 2,39 euro. Det er også noget, hvor man skal klare missioner. Og så kan man også købe det her, Erosia eller sådan noget, teater. Og det er også noget med at dræbe nogle kyllinger og komme igennem det, klare nogle missioner. Og det koster også 2,39 euro. Det køber jeg, hvis det er. Ellers så gider jeg ikke købe det, så klarer vi bare de første. Det ser vi lige på. Men der kommer i hvert fald nogle videoer med det, så det kan jeg glæde til. Lad os lige hurtigt gå ind og se på mapsene. Fordi at, der er faktisk et rigtig, rigtig fedt map i den her sæson her. Eller den her lille update. Det er de season, som er der. Jeg skal lige prøve at slå alle fra. Det her map, de season, det er et map, jeg har spillet rigtig meget competitive i. Altså 5v5 med klan i CS's. Fordi det var et map, der var der i. Det så dog ikke sådan her ud. Altså det her, det er sådan nydesignet med sådan noget, hvad kan man kalde det, Portal 2 grafikagtigt noget. Dog ikke så langt fremme, men altså sådan noget bygninger, de er meget moderne og sådan noget. Hvor i det andet, der var det bare sådan nogle normale bygninger. Jeg ved ikke lige, hvad man kan sammenligne det med. Man kan sammenligne lidt med, skal vi se, det her map her, kan man måske sammenligne det med. Altså de her bygninger her, det er måske dem, der var i season over i, hvad hedder det, i CSS. Der kan jeg bestemme lige. Men rigtig, rigtig fedt map. Jeg vil spille det rigtig meget på streams. Så hvis I kommer ind på streams her i den her update, så vil jeg spille det her map rigtig meget. Et andet map, det er Workout. Det er rigtig, rigtig fedt. Det skal vi også ind og se på. Men det er mere sådan noget FFA, fordi det er ikke sådan noget med at plant bomb. Normalt så er det det der med at plant bomb, competitive maps, som er fede. Det her, det er sådan en hostage, hvor man skal hen og hente de der. Men vi går lige ind og ser på Workout i hvert fald. Nu er der fandme hjemme i syvende for. Hvordan I får konsol frem og sådan noget, det kan I se i en anden video. Jeg tror, den hedder, hvordan du træner dit aim, eller hvordan du træner dit spray down. Det kan du se derinde, der viser jeg, hvordan man får konsol frem. Men det er bare at trykke, når du får den frem, så er det bare map, mellemrum, underscore, nej, hvad hedder det? Map, mellemrum, CS, workout hedder det så. For det er CS, det er fordi, at det er hosting, så er det CS. Godt så. Og det der er i det her map, det er, at du er terrorist og CT, og så skal du hen og hente de der mænd, der er på mappet lige nu. Der er sådan to mænd med sådan et spørgsmålstegn. Og dem skal du så hen og tage, og så befri, eller tage op på dine skuldre, og så løfte dem hen til de andre blå felter, der er hen til højre for de der blå mænd. Og de er lige foran, lige foran CT-basen. Og der skal du så befri de her mænd. Og hele mappet, det er lavet ind i sådan en hal, hvor der er pool, der er tennis, der er en basketballbane, der er et fitnesscenter, der er en svømmehal, der er et sted for børn, og der er et cafeterie. Og så er der sådan en workout place og et omklædningsrum og sådan noget. Det er meget, meget fedt lavet. Det er sådan en hal, hvor der er sådan en fitnesshal, kan man godt kalde det. Sportshal, hvor der så er krig nu. Så det, derfor så synes jeg, det er rigtig, rigtig fedt. Det tager nok lang tid at åbne, jeg ved ikke lige hvorfor. Sådan der, nu kommer den ind.
A community map created by Skybex. Cool, man. Det vil sige Skybex, som er en eller anden fyr, som har arbejdet på det her. Han har selv lavet det her map. Nu skal vi lige bot underscore kick, og det går sådan alle buffene lige væk. Så sætter vi lige SVT's på. Og det gør sådan, at vi kan flyve. Det må man godt, når det er ens egen map. Og så MP restart round. Vi så game 1, fordi vi gider ikke lige vente på det her. Sådan der. Godt så. Men ja, vi skal bare lige flyve rundt og vise mappet hurtigt. Så det gør vi lige. Nu må du gerne lige starte. Tak. Sådan der. 2. 1. Skå. Sådan der. Godt så. Som I kan se, så er det, så er det en halv. Hvor et CT, de kommer ind her. De kommer ind udefra. Altså, de starter ikke herude, men de starter herinde. Her starter de. De kan ikke gå ud i den her. Men jeg kan lige flyve ud, fordi jeg har cheat. Så, men... Det her cheat her forresten, det er ikke ulovligt til dem, der tror det. Der er mange, der ikke ved det, men det er sådan noget, du selv kan sætte på din server. Det er ikke noget cheat, du kan sætte på inde på din normale server. Det kan man ikke. Det kommer ind på, om serveren har sat det på. Det er ikke noget, du selv skal sætte på med program og sådan noget. Det gør du normalt, og det er derfor, det er rigtig klamt at cheat. Men det er det her ikke. Du starter som CT, og så går du så op og vælger vej og så videre. Lad os lige prøve at gå til venstre først, for så kan du gå op imod. Du kan enten gå den her vej, hvor du kommer ned tilbage til kafeteriet, eller du kan gå til venstre og komme ind i hallen, som er en stor basketballhal, som er rigtig, rigtig fed. Så du kommer løbende ind her, og du kan se, det her er den der for gymnastik, du hopper over, og der er madrasserne, du kan hoppe på, og der er den der hånd, de hæpper med, og der er elefanten, som er en maskotte, der sidder også en deroppe, og der sidder også en derovre, og der er nogle balloner osv., du lige kan plukke. Men alt er alt bare et rigtig, rigtig fedt, en fed hal, fedt designet, altså logoet deroppe, og den deroppe, og altså hele halen, den er rigtig, rigtig fed lavet, alle de ting, der ligger osv. Det ligner bare en hal, som er totalt done, altså. Jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt. Rigtig fedt lavet, og så står der også Go Elephants, som så er dem der, åbenbart et sporthold. Når du så går videre, så kommer du ind til her, hvor terroristerne spawner. Det er så heroppe. Og det er så her ved den her lille pool, og så er der sådan en svømmehal herinde. Der kan du ikke komme ind. Du kan så, hvis du er herinde, så ser det buggy ud. Så det er sådan en, hvor du skal gå hen og se herfra, og så kigge ind. Og se, hvor fedt det er, og så videre. Der er en hostens der. Haft de selv at finde videre. Lad os lige prøve at gå tilbage til der, hvor CT lige var, det var her. Så kan du også gå til højre, enten tage kids zone, hvor du går den her vej, kom ud her til åben, eller du kan tage den anden vej, hvor du kommer op her. Lidt til, der er ikke mere time på. Round time. Sådan der, og så ser vi lige MP, restart, game 1. Sådan der. Så burde vi have meget mere med tid på. Let's get in and out. Det har vi så åbenbart ikke. Fuck it. Men ja, CT, de kan gå op her, så kan de enten gå ud der i forhallen, eller de kan gå op her til højre, og så tage hele vejen rundt. Og det er så Kids Zone, som så er sådan, hvor de kan køre med de biler, der leger og så videre. Det er også rigtig fedt designer, synes jeg. Så er der sådan noget squash her, hvor de kan spille squash. Rigtig fedt også. Workout med de her bolde. Du kan ikke skyde dem. Du kan knife dem. Lidt åndssvagt, faktisk. Og det er så her, hvor Nicki Minaj optog hendes video. Det er også en hostens, der er her. Eller hvad fanden de hedder, de her mænd, du skal befri. Fitnesslokale. Som sagt, alt i alt bare en kæmpe hal for fitnessudøvere. Og atleter og så videre. Der er også en hal her i midten med tennis. Også rigtig, rigtig fedt lavet. Med de der ribber der. What the fuck? Der kunne man sgu ikke komme igennem der. Der er sådan en lampe der. Hvordan skulle man komme op over der? Fail. Men der er også bare de der tennisbolde der. Så du kan plukke til. Men du kan ikke knife dem. Det er lidt mærkeligt. Men også en rigtig, rigtig fed hal. Fed lavet. Alt i alt et rigtig, rigtig fedt map. Jeg synes, det er fedt. Man får den der følelse af, at... Altså det her, det kunne godt være real. Det kunne godt være noget, der var taget ud fra en virkelig hal. Det her. Det synes jeg i hvert fald. Så jeg er faktisk imponeret over det her map. Jeg synes det er rigtig fedt. Rigtig, rigtig fedt lavet af ham der Skybex. Rigtig fedt map. Det var bare lige det ene map jeg gerne vil vise. Og det andet det er Season der. Som også er kommet ud. Et map som jeg vil komme til at spille rigtig meget competitive i.
Det der er med det her map, det er, at man kan øve rigtig mange smokes og flashes, som de kender, fordi de kender mappet. Hvilket i CSS, vi kender til de der smokes og sådan noget der. Så når jeg lige har sat mig ned i en aften og lige har øvet mig på de her smokes, så vil jeg komme til at vinde flere competitive kampe end, end de alle de andre. Fordi at jeg kan de der smokes og så videre. Så det er jo fedt. Skal lige bot kigge. Sådan der. Godt så. Det er season, som vi kan se her. Et rigtig, rigtig fedt map. Lige for at gå igennem her. Det her det er B-side. Og så kommer C-side dernede fra og herfra. Og så skal de så holde den her, hvor I kommer herud fra som terrorister og rusher og løber ind på sitet og så videre. Skal vi lige hurtigt tilbage til spawn. Så man lader lidt her pass her. Hvorfor er der varm op mod bots? Det fatter jeg ikke. Når man selv starter mappet. Det er åndssvagt. Nå, men det der er med det her map, som ingen kender. Eller jo, der er nok nogen, der kender for CSS. Der er det her vindue her. Det er der ikke nogen, der tænker over. Og heller ikke som CT. Altså det er ikke noget, du tænker på, at der er nogle vindue der. Du tænker på, at du skal holde her. Så hvis du ikke er særlig god eller noob osv., så ved du ikke, der er de vinduer der. Så derfor, giv dig tid til at lige gå ind, ligesom jeg gør nu. Og så brug de commands der op fra mine andre videoer, hvor du kan øve smokes og så videre. Og så giv dig tid til at, til at vide, hvor du skal kaste de her smokes. For eksempel her, prøv at se. Jeg vil gerne kaste en smoke, der lander ind på det der logo, og så lander lige her foran, så det smukker fuldstændig af her. Så hvis der står en AWP der, eller en derover, så kan de se en skid. Det vil jeg gerne lære. Så det skal ramme der, ved jeg. Okay, super. Så hvis jeg smukker, så kommer løbende herfra, skal vi se, her hen ad siden, og så smukker. Der rammer den så ikke meget godt. Ui, tæt på. Den rammer lige pælen, så hvis det var lidt mere til venstre, så kunne det være, den ramte og smukke der. Øv de smokes der, fordi de forbedrer sig. Få den første til at smide en nade, hvis nu er i fem venner, der spiller sammen. Og så kan den næste så løbe og smoke. Så lad den blæreste. Lad den bæreste blive tilbage, og så være klar til at kaste en flash, så han kan kaste en flash sådan her. Eller whatever. Han skal bare lige øve den lige. Nu kaster jeg bare lige første gang, men øv en flash, der lander her, og så flasher alt, der er i den her radius af flashen. Det vil være perfekt for jer for at komme ind på sitet og få B-site. I kan også kaste en smoke, der lander op på højen heroppe. Jeg skal vist bare, jeg ved ikke, man kan få den op igennem det, eller nej, kan man ikke. Jeg kan ikke huske, hvordan det er, man gjorde i Source. Jeg ved ikke, man kan i det her map, men man kan kaste en hårdt nok og langt nok, til den lander lige deroppe. Det er lidt i tvivl om, men ellers kan man kaste en smoke til den heroppe også, skal jeg huske. Du kan også få en smoke her i midten. Øv en smoke her. Kast den over der, på en eller anden måde. Find et sted, du går efter, f.eks. det der punkt og det der punkt, og så gå lige i midten af de to punkter. Og så kaste en smoke der, for så kan det være, at den lander lige over det her, og så rammer lige her. Så hvis der står en AWP her, som det ofte gør, så kan han ikke se en skid, fordi der er smoke. Det gjorde vi altid, kan jeg huske. Og du kan også få en smoke til at ligge lige her. Så når du løber, så kan du hoppe over til A hurtigt. Så vær klar til at gå ind her. Så er det svært at holde af. Jeg ved ikke helt, hvad jeg kan i den map. Jeg har ikke prøvet at teste. Det skulle jeg nok have gjort. Men du kan godt finde nogle punkter, hvor du kan kaste over her i source, ved jeg. Hvor det så rammer over her. Kan det her gå i stykker? Det kan det godt. Det tror jeg godt, man kan så kaste en smoke ind, som lander lige her foran og lander lige heroppe. Så hvis der står en AWP heroppe, eller der står en og holder den fra spawn, så kan I ikke se en skid. Så ved I, hvor det er. Enten skal de være offensiv heroppe, eller så skal de være hernede i den her grav her. Og så ved I, hvor de er, så har I dem. For så kan I bare lige smide en flash ind. For eksempel gå herind, og så smide en flash der. Som lander, bouncer ind, og så rammer herned. Det var smart nok. Eller I kan smide en flash, der bare lander lige foran sådan. Smid en hurtig flash, eller whatever, hvad I finder ud af. Men tænk over at øve de her smokes lige hurtigt kort, og så har du faktisk det her map. Et rigtig, rigtig fed competitive map. Jeg kan godt være, at jeg skal prøve at gå nogen igennem, og så lave en lille video med dem, inden jeg laver det der turnering noget. Altså, hvad fanden hedder det der map, eller den her vent her, den var der også i CSS, men der skulle man crouch for at kunne komme ind. Der kunne man ikke, bare løbe ind, ligesom man kan nu. Og så spot her. Der skulle man crouch hver gang. Så her kan man bare flyve igennem, og så bare hoppe ud, og så fuck you! Headshot. Du kan også smide en smoke her forresten. Find et punkt her, og så smide en smoke over. Som lander. På en eller anden måde. Og får smukket af heroppe. Det er bare lige at øve sig. Så hvis du spiller sammen med nogle gutter, spiller sammen med 2 eller 5 eller sådan noget. Så teamplay, smid noget smokes, og så kom ind på sitesene. Det kan man sgu godt, og det er cool.
Rigtig, rigtig fedt map. Omgivelserne, selve mappet og så videre, designet det hele, det er rigtig, rigtig fedt. Jeg kan godt lide det. Det eneste, der er lidt tænder for mig bare, det er, at mit aim med den her farve her, den her blå farve, der forsvinder det lidt i det hvide. Så jeg kan ikke helt altid se, hvor jeg aimer. Det kan godt være lidt tænder. Meget irriterende faktisk, men ja, det går lige. Det er fint nok. Altså, man kan godt spille med det. Så det er fint nok at have. Hvordan får man dit aim soda? Det er der rigtig mange, der spørger om. Det du gør, det er, at du går ind på min stream, kigger under streamen, finder det banner, hvor der står config, og så går du ned og henter min config og lægger den ind. Og hvis du ikke ved, hvordan man gør det, så er der en video på min YouTube også, hvor jeg viser, hvordan man skifter config. Så ja, jeg tror faktisk, det var alt herfra. Lad os lige prøve at gå ud igen. Jeg ved ikke, om du fik det ud af den her video, som du søgte. Altså, det var bare lidt om den nye update, dagen efter den kom ud. Du kan selv bestemme, om du selv vil gå ind og kigge på, hvad der er, eller om du vil se det her video her. Det er ikke sådan, jeg går helt i detaljer med, hvad der er af de forskellige rang. Det kunne jeg godt, men det kræver også rigtig meget tid. Men det, jeg vil gerne høre fra jer. Er det fint det her for jer? Kunne I lide den her video her? Kunne I bruge den? Eller vil I gerne have, at jeg går totalt i detaljer og finder hver enkelt mission, læser dem op og finder ud af, hvorfor der er, hvad fanden vinker der er og sådan noget. Historie bag og sådan noget. Løjse der, det kan jeg godt gøre, men altså det, det kunne, hvis det er noget virkelig nødvendigt. Altså, er du tilfreds med den her video, jamen så skriv det, og så vil jeg kunne lave de her videoer fremover. Vil du gerne se de her missioner her, jeg klarer dem? Det går jeg ud fra, at I gerne vil. Så skal jeg nok gøre det og optage det. Og vil du gerne, inden jeg laver en video med de her kylling her, vil du gerne have, at jeg lige viser nogle smokes i season, eller flash, jeg finder? Jamen så skriv det lige, så skal jeg nok lave en video med det, inden jeg spiller missionen næste gang. Det vil jeg gerne vide. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I gav sig med. Jeg håber, I har en fortsat god dag, og så må I sgu bare hygge jer ud. Vi ses. I må have det godt. Ses.